Geo. Det er kraftigt, godt at se, at der er kommet så mange og lagt så mange penge for helvede, så jeg... Trods finanskrisen, jeg kan fandme mærke finanskrisen nu. Prøv at høre, i 2009, der trak jeg 38.000 kilometer fra i kørselsfradrag. 2010, 18 meter. Jeg stopper ikke velgørenhed. Jeg er kraftig, altså, jeg støtter for eksempel en bjørn hver anden måned med 150 kroner. Og hver måned sender den så en tegning til mig. Og...